Jes Mikkelsen, solen er kommet til Tyrkiet. Den første træningskamp venter forud. Hvordan er humøret? Humøret er godt. Jeg er ikke så stærk til sol. Der er en stående joke her på holdet om, at solcreme den er kun med for min skyld. Så lige nok det har jeg det ikke så godt med. Men vi er selvfølgelig glade for, at det ikke står ned, som det gjorde i går. Og netop den første kamp mod Tromsø, et norsk hold. Hvad kan vi fortælle om dem? Ved du noget, vi kan fortælle videre til vores fans? Nej, det er meget begrænset. Ikke andet, at de selvfølgelig har været med i Europa League. Og at det er vist et hold, der rykker ned for den bedste norske række. Men ikke, de spiller typisk norsk, det vil sige en 4-4-2 og med nogle lange bolde op, så vi får lov til at kæmpe lidt med en stor angriber, kunne jeg forestille mig. Den omstændighed, at det er en træningskamp, og at modstanderen ikke er analyseret på samme måde, som hvis der var en turneringskamp derhjemme, gør det dine forberedelser til kampen anderledes, end hvis der var en turneringskamp? Ja, selvfølgelig forbereder vi os jo mere på modstanderen, når vi spiller i Nordic Bet Ligaen. Men det betyder så i dag, at vi 100% kan holde fokus på vores eget. Og hvad betyder det for din opladning, altså den måde, du går til kampen på? Er den anderledes, fordi det er en træningskamp, end hvis det havde været en turneringskamp? Ja, det er den. Træningskamp er altid anderledes. Spændingsniveauet er ikke det samme, og der er ikke point på spil. Men når først du er i gang i kamp, jamen, så er jeg også, så tæller det også, så vil du også gerne vinde. Og det vil jeg selvfølgelig også. Men vi kan selvfølgelig have fokus på nogle ting, som vi kan have 100% fokus på, uden at skulle tænke over, at vi måske ikke kan se et mål på, at vi tager nogle chancer. Og hvad er det, dit fokus går på? Altså, hvad er det for situationen, du tænker igennem op i hovedet, når du skal forberede dig til den her kamp? Jamen, vi har jo haft fokus på vores opbygningsspil her den sidste uges tid, og det er selvfølgelig også det, jeg har fokus på. Fokus på at ramme vores offensive spillere i mine afleveringer, og så som forsvarsspiller har jeg jo altid fokus på at vinde mine dueller, og som en af de ældre har jeg også fokus på at holde holdet godt organiseret, og sørge for, at vi ikke er sårbare for omstillingen.